Nej. Var der fisk? Det var igen på min lille grizzly flue. Ja. Var helt blank. Jøj, den er stærk. Se. Jo. Den har simpelthen inhaleret fluen. Den sidder helt ned. Helt på tværs. Fuck. Jeg slukker lige kameraet. Ej, det gør jeg sgu ikke. Fuck dem! Den er da slet ikke til at styre. Sådan. Åh, Olaf. Ja. Ja, tjekker vi lige, hvor. Så har vi lige en tjek. Ja. 33, 33 er den. Oi, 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 oi. Sådan.